Hej vlog, så jeg har fantastiske nyheder. Jeg er blevet placeret i USA i dag, hvilket er vildt fedt. Jeg modtog mailen her, jeg ved ikke, ved en halv tid i morges, så jeg så den først en time efter eller sådan noget. Hvor der stod, at jeg havde fået værtsfamilie, og hvem de var, og detaljer og sådan noget. Jeg har godt nok ikke fået detaljer på afrejsedato endnu, men de skulle gerne komme i løbet af ugen, og så kan jeg lave en video om det. Men familien hedder Brumfield til efternavn, og jeg skal bo i Rowlett, Texas, hvilket er totalt for vildt. Jeg glæder mig helt vildt. Og positivt er, at der også er rigtig varmt om sommeren og varmt om vinteren, så det er varmt dag heldigvis, og jeg glæder mig totalt. Jeg kan ikke vente. Jeg skal på Rowlett High School, som faktisk starter i morgen. Så der kommer til at starte nu efter, eller 2 eller sådan. Jeg ved det ikke helt. Det er efter, den er startet i hvert fald. Og ja, jeg ved faktisk ikke så meget. Jeg ved, at der er omkring 30 km kystlinje, og den ligger 20 minutter fra downtown Dallas. Og ja, så i aften skal jeg bare sådan hygge med min familie. Min storebror kommer hjem, og så skal vi spise noget mad. Så regner jeg med på lørdag kommer der en familie og venner over til afskedsfest, og så skal jeg egentlig bare være sammen med de sidste veninder og sådan noget, inden jeg skal afsted i den her uge. Købe de sidste ting, og min værtsmor har skrevet til mig, og så har jeg skrevet tilbage til hende, og så skal jeg ringe til hende senere i dag og snakke med hende, og bare lære dem lidt at kende, og gøre klar for at være lidt mere mentalt. Jeg er helt oppe at køre, jeg ved ikke, hvor jeg skal gøre mig selv, og jeg synes egentlig bare, at jeg vil opdatere jer på YouTube her. Min blog er linket i kommentaren, i beskrivelsesboksen nedenunder. Så hvis det er, at I vil læse indlægget, hvor jeg totalt har, fangirlet over det og givet lidt mere information, så må jeg rigtig gerne det. Jeg linker det separat, og så linker jeg selv til min blog. Og min Twitter og min Facebook-blog. Og jeg er begyndt at lave sådan nogle videoer via mobilen på min Facebook, for det er nemmere og hurtigt at opdatere deroverfra, hvis jeg lige vil lave en video. Så hvis I synes godt om det, så får I flere videoer, end I vil gøre her, tror jeg. Men ja, jeg skal nok lave en video, når jeg har flere detaljer, og have en god søndag alle sammen.